Jeg hedder Dorte Rasmussen, og jeg kommer fra det Danske Filminstitut, hvor jeg arbejder som sekretariatschef. Altså det, jeg har forventninger, og det, jeg har glædet mig til, det er til at få mulighed for at komme tur op i helikopteren og se på arbejdsmarkedet, både i Danmark, men også i Europa og resten af verden. Det synes jeg er en helt unik mulighed, man har på jeres konference. Jeg har været med, tror jeg, de sidste 3 år, og jeg er rigtig glad for at komme, og også i år har jeg fået indfriet mine forventninger, så det kan jeg sige altså. Altså nu er der jo det her tema omkring forandringsledelse og ledelse i det hele taget, og det er hver gang overraskende at se så dårligt egentlig vi ligger på det med den nærmeste leder. Jeg tror, vi kommer ud som nummer 26 i år eller et eller andet. Og det er selvfølgelig noget, som jeg relaterer til min egen virksomhed, og ligesom prøver at se det større billede i stedet for, måske at man kan trække det ud af sin organisation og sige, okay, det er ikke kun et problem for mig, det er et mere generelt problem. Og det er meget hjælpsomt, når man skal ind og løse det. Så synes jeg, det er meget inspirerende, den historie, vi har hørt fra Lundbæk, og få noget kød og blod nedenunder tallene på, hvordan de sådan i praksis går ind og arbejder meget tæt med forandringsledelse der. Så det synes jeg har været meget inspirerende. Og så tænker jeg altså, det kommer der så nogle oplæg sådan fra en mere teoretisk vinkel, og det glæder mig til at få det perspektiv på også. Altså, jeg har mulighed for at gå til rigtig mange forskellige konferencer, og man kan altid komme og høre nogen fra en virksomhed fortælle, man kan altid komme og høre nogle teoretikere fortælle. Så det, jeg synes, der er unikt i dag, det er netop det billede, som jeres præsentation fra Enova giver over hele arbejdsmarkedet, og det er det, jeg tager med fra i dag som det vigtigste. Det er der også næste år.